første gang, han ser sådan en springbane, er det ikke? Jo. Det tager han sgu da bare i stiv hov. Hvis hun nu snubler, Ja, så er det jo bare en skam. så er rytteren stået af, eller hvad? Jeg ved det ikke. Det er igen, det er et for sjovt stævne, det her. De skal have lov at prøve, ikke? Det er jo ikke noget, man får lov til i distriktsstævne, for eksempel. Nej, Kom så, Loppe, kom så, der er jo Loppe. egentlig ikke rigtig nogen regler for det. Det er jo bare... Det er også der, hvor den hedder prøve igen, ikke? Nu kan han ikke vente længere. Jeg Ui! synes, det er flot. Det er jo for langt rundt. Jeg synes, det er flot, så lige der hun kunne komme over de der. Ej, var det Selina eller Spilop? Det er jo ikke lige. Wow, Spilop.